Lækkert. Lækkert. Jo, tak. Ja, jeg skal faktisk, hvem vil du blive? Nej, lige sidst, mand. Så bliver vi beskidte. Kan du huske, da vi var ude at køre på Vejle Fjord? Ja. Der fik jeg ved så en køre på. Også? Nu siger du også? Ja, det er ikke. Det, er det ikke går fint i dag. Mindre mudder. Mindre mudder, mere grus. Så to op. Det lyder fornuftigt. Ja. Ja, men det går da meget godt. Det går så fint. Dæk, tryk, tjek. Ej, lige lidt ud. Nu ser vi tracks. Så har vi den sidste. Stærkt. Så er der kaffepause. Ja, tak. Siger boysen. Med ekstra pause. Med ekstra pause. Kaffemesteren. Kaffemesteren. Ja, godt drikke en cola også. Ja, det kunne jeg godt drikke. Dejlig solpause. Ja, har du så kørt alle Grand Tours? Nej. Ikke turen. Men ja. Let's go. Smukt. Vi kørt for langt. Men vi har i hvert fald kørt 63 km. Dejlig tur. How is the legs?
Meget god. Tredje dag. Tredje dag i bloggen. Vild dag i morgen. Perfekt. Så er det træning igen. 2021 er i gang. Det er dejligt. Så vi er tilbage i Kolding efter en rundtur på noget af det bedste, de har at byde på hernede. Minus et par PV'er, som var formudret i dag. Men dem tager vi næste gang. Pis fedt. Ja, det er jo fedt. Tak for det. Velkommen. Godt lige at komme ind og køre single tracks. Er det træt, Mølle? Ja, jeg er gæld ud. Hvor mange er det? Rasset. Der er 1, 2, 3. 2. 2 gæld og en bar. Og så en cola og en kaffe. Og... cola. Ingen kaffe, nej. Ingen kaffe. Kaffemanden er undgår kaffe. Ja. Jeg kan ikke lide kaffen. Men hvad, skal vi ikke have noget kaffe nu? Jo, vi skal da. Masser af kaffe. Så skal vi have kaffe. Så skal vi have julekaffe. Dobbelt skud. Julekaffe? Ja. Den nye fra Coffee House. Nordic Coffee House. Yes, præcis. Ja. Ja, det glæder vi os til. Det er faktisk godt røbe. Jeg har faktisk haft det 3 timer. Når du har kameraet slukket, så kommer alle sådan her. Og så lige en restitutionskaffe efter turen. Klasse. Pissegodt.